Hvad så, mand? Hvad så, har det godt? Nej, det går fucking ikke godt. Hvad sker der? Jeg er mega stresset, mand. Jeg skal klippe, så huset skal bygges. Så jeg har lagt fliser, mand. Fliser? Fliser? Ja. Habibi Mikkel, Allah, du kom til den rigtige mand. Er det dig? Læg abufliser, manden af fliserne. Åh, det er fedt, mand. Jeg er glad for det. I gamle dage, jeg har lagt fliser til hele nabolaget. Er det rigtigt? Spørg ham. Ja, det er rigtigt. Hele nabolaget. Hele Habibi. Hele byen. Ja, kom Mikkel, Allah, Habibi. De kalder mig abuflis. Ej, det er så fedt, mand. Kom. Ah, det er bare så dejligt. Jeg fik en til at lægge de fliser der. Nu har han været i gang et par timer, så jeg tror fandme lige at gå ned og tjekke, hvordan det ser ud. Ja, vi ses i går. Hey. Hvad fanden laver du, mand? Hvad siger du så? Seriøst? Du har været i gang siden i kl. 12, mand. Hvad fanden laver du? Det ligger fliser! Vi ligger fliser! Nej, det skulle have været en fliseterrasse med nye sten. Hvad fanden er det? Det er en ny metode! Nej. Kan du komme ud? Kan du komme ud? Læg ind! Holde, Habibi! Kan du bare komme ud? Går det godt, bror? Ja, bror, du ved mig. Stille og roligt. Ja, men arbejde hele tiden. Arbejde. Olm, du har så meget arbejde, kig. Ja, Olm, nej, det er fordi, jeg har... Helt beskidt. Bror, det ved, det er weekend. Jeg har været over, så jeg har ikke haft tid til at vaske den. Habibi, bror. Jeg skal få den vasket, eller? Det er en heldig dag. Ved du godt, hvem der opfandt og først og fremmest lavet alle vaskehaller her i byen? Hvem? Mig, du kigger på mig. Det var mig. Habibi, like, det var mig, der startede hele kædereaktionen. Oh, franchise, yeah, den der franchise, hvor du bygger den ene efter den anden franchise, det var mig. Åh, ja, man. Hvor er du så for vasket den? Habibi, kom med nøglerne, jeg vasker den. Kom med nøglerne. Jeg sidder i bilen, bare tage den, Habibi. Mallah, bror, Masha, du kan mange ting, man. Habibi. Var det godt, som du kunne lade med fliser? Det var fliser, man. Fliser? Du var mester i fliser, bror. Ham jeg lagde fliser til. Ja, jeg kunne, du sagde det. Hvordan det? Det blev rigtig godt. Er det her bil eller toilet? Læg, bror, det her udstyr, der er ikke nogen, der har det endnu. Det er next level, bror. Men hvilken udstyr, land? Det der, det er toiletbørst. Bror, den gør det helt rent, bror. Gør du helt rent? Hvad, jeg skal gøre det helt rent? Allah. Bror, kig, den skinner. Ikke tænk på det. Wallah, det er en heldig dag. Men mener du det? Lad mig klippe ham. Læg min onkel, det var ham, der startede med at åbne frisørerne her. Lad Abu frisører. Lad mig klippe ham. Du er i gode hænder, Habibi. Ja, Allah. Wallah, du er i gode hænder, Habibi. Er du okay? Habibi, Jeg skynder mig lige. Har vi ikke tænkt på det? Du er i gode hænder. Vi ses!
Det er en god hænder, har vi ikke lige. Den her frisyr, der er ikke nogen, der kommer til at have den her. Du er den eneste, der kommer til at have den her frisyr, habibi. Så bror, jeg laver lige skæg til dig også, så du er helt klar. Kom med. Den her, bror, den her stil, den er meget helt modern. Lige på tiden, den er helt ind. Forstår du, bror? Er det en af de kendte personer? Bror, det er det, bror, en video, Hollywood. Amerika. Ham er person, du kommer til at lide. Han var meget kendt. Hele verden, de kendte ham. Du kommer til at lide ham på en prik. Bror, 2 sekunder. Den er meget flot, bror. Jælder, op en øjne og kig. Hvad siger du så, bror? Hello. Lad os holde med det. Det er en ny modern, bror! Lad os fik den nye modern, jeg er det der, og der er fint, eller hvad? Lad Olm, han er imam! Alayhi salam, abel, kig! Lad Olm, man hjemme sådan, lad, er du dum om nogen? Men her, Koen, du har ulagt forretning, du har ulagt alt! Amen, jeg har ulagt forretning! Lad Olm, det er modern! Det er en ny stil! Lad Olm, det er en ny stil!